Vi kører. Og vi kommer over med færge her klokken 5. Og har så ligesom stået lejr her og fundet ud af, hvordan vi gør det. Og har enormt hyggeligt. Hvor mange til er det, vi er? Er vi ikke 5 eller hvad? Og det har så ikke fået modlys. Men det er simpelthen lejren her. Og vi har fået et lille hjørne helt ude ved havet. Ja, jeg er lige ved at lave det op til en video, Gabriel. Kan du ikke lige vise vores telt? Jo. Hvis du kigger til højre. Med et rum til 4 personer og et rum til 2. Og her skal mig klare sove. Og I skal sove derovre. Og her skal Theodor og mor og far sove. Og Esther. Ja. Og hernede. Ja. Ved du, hvor mine sko de er? Hernede har vi så selve lejren, eller man skal kalde det. Her frokosten i hvert fald. Her har vi lige spist aftensmad. Og der er nogle andre tyskere, der har overtaget vores bål. Eller i hvert fald vores grill. Her har vi siddet og spist. Der står ikke nogen lige så vanligt derinde. Og hvad har I at sige til vores film her? Nu siger du lavet. Nu har vi har det veldokumenteret nu. Og Wendy, du er præmierepræsidenten, og det er jeres tur. Er du tilfreds? bliver han ekstra længe. Jeg lader noget gå for ret og skynder mig videre her. Theodor, kan du ikke lige fortælle ind i filmen her? Synes du, det er sjovt, det her? Ja, det synes jeg, far. Ja. Kan du godt lide at være over på Store Oksø? Ja. Ja. Det synes jeg også. Det synes du også, at med det der sidder det klart, der sidder der. Og der er bål. Du passer bålet, eller hvad? Nej.